om 2 dage til det længe ventede Top Cup, som afholdes for første gang på fodboldfabrikken. Vi har under ledelse af Özcan Mourinho hørt, at Salgscenter Hillerød stiller op med 2 hold. Det ene, Deportivo Hillerød og RPD United. Özcan og hans tropper har trænet hård træning. De var blandt andet i gang fredag. Og lige om et øjeblik vil Özcan Mourinho i samarbejde med hans ene kaptajn, Kenneth West, og en rutineret spiller, Shahid Mirza, på et pressemøde fortælle om deres hårde arbejde. Min kollega Niklas står klar foran preslokalet, og Niklas, ordet er dit. Ja, tak for ordet, Max. Vi står herude foran preslokalet, hvor der er virvar, der er journalister fra hele verden, og vi skal jo ind til pressemødet her om lidt med Özcan Mourinho, som er træner for Hillerøds 2 hold, og vi skal ind og have snakket med Özcan blandt andet, og Max, Kenneth West, vores store stjerne, og Shahid Mirza, vores rutinerede garvede rev her i Hillerød. Så det ser vi rigtig meget frem til. Og jeg skal lige se en gang... vi har faktisk fået go for at komme ind, så lad os komme ind og snakke med trænerne af de 2 spillere. Lad os starte. Mit navn det er Özcan. Jeg er jo træner for Salgscenter Hillerøds 2 hold, RPD United og Deportivo Hillerød. Jeg har den ene kaptajn, Kenneth West, med i dag, og min skarpe angriber, Shahid Mirza. Grunden til, at jeg har indkaldt til det her pressemøde, det er jo fordi, vi jo på fredag lige om lidt skal være med i Top Cup, og det var noget, hele verden har set frem til, og jeg fik alt for mange henvendelser til at kunne svare på telefon, så jeg besluttede, at det gør, at vi skulle via et pressemøde, og tak til Top Danmark for deres lokaler. Vi starter med, at I er velkommen til at stille spørgsmål til mig først, og så efter så kan vi gå videre til min kaptajn, og så til Shahid bagefter. Værsgo og spørge ind. Ja. Jamen, Özcan, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvem du bliver inspireret af som træner. Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. For der er jo rigtig mange gode trænere. Vi har blandt andet Morten Olsen, som også har været med til at vinde VM, og en masse andre udlandske også. Men Mourinho, det er ham, jeg kigger efter. Han er skarp. Selvom han ikke har spillet fodbold før, men han har en forståelse for det med, at man som hold kan komme fremad. Så der vil jeg helt sikkert sige, at det er Mourinho. Ja. Ja, ellers? Deroverfra? Ja, Torben Jensen fra Berlingske her. Hvad er egentlig dine forventninger til Top Cup, og hvilke spillere forventer du dig mest af? Nu vi har jo arbejdet et helt år, og i fredags der trænede vi også den sidste træning på de baner, vi faktisk skal spille. Og jeg har jo naturligvis et par spillere, som jeg forventer sig at gøre ekstra meget, tage mere ansvar, for eksempel kaptajnen. Shahid er desværre ikke med, han er skadet, men der har vi blandt andet Eike, en gammel rutineret gut. Men ellers, jeg vil ikke udpege spillere, det vil jeg ikke, fordi det er som hold, vi når længst, og det er holdet, der skal vinde. Så det er mit svar. Ja. Ja, Jesper Mikkelsen fra Politikken her. Özcan, vurderer du, at Hillerød har en realistisk chance for at gå hele vejen til Top Cup? Det har vi, og jeg har 2 hold, som helt sikkert vil gå efter guldet. Så det garanterer jeg alle sammen nu. Det kan I godt skrive i overskrifterne allerede i morgen tidligt. Ja. Ja. Ja, Mikkel Hansen fra Berlingske her. Hvad er taktikken i kampene, og hvad skal der til for at opnå succes i Top Cup? Jeg vil selvfølgelig ikke afsløre taktikken, og jeg vil heller ikke afsløre, hvem der spiller på min hold. Det skal jeg jo gøre efter vores pressemøde er færdig her, men det får I ikke lov til at se. Men det jeg i hvert fald kan afsløre for jer, det er, at vi skal være et hold, og så vi så skal bruge de ting, vi har arbejdet på det seneste års tid. Og så går vi efter målet, som helt sikkert er at vinde Top Cup'en, som det er jo første gang, så det er en helt speciel dag på fredag. Ja, tak. Ja, og til dem, der har spørgsmål til Kenneth, værsgo, vi har en herovre. Ja. Ja, goddag Kenneth. Du er jo anfører for RPD United, en gavet mand, og vi kunne godt tænke os lige at høre her fra Politikken af, hvad dine forventninger er til Top Cup.
Jamen det er klart, som træneren siger, så vil jeg da lyve, hvis jeg sagde, at vi ikke gik ind til Top Cup 2013 for at vinde. Det er det, vi har trænet mod, og det er det, vi har arbejdet stenhårdt mod. Så det er klart, som anfører, så lægger jeg jo pres på ikke bare mig selv, men også mine holdkammerater og trænere, når jeg siger, at vi går efter at vinde. Men det har 100% været vores mål, og det lægger vi ikke skjul på. Tak. Så har vi også lige et spørgsmål til Shahid her fra Politikken af. Ja. Nu siger Kenneth jo, at I går efter at vinde. Er det så det ubestridte mål? Det er det. Det skal du slet ikke være i tvivl om. Som Kenneth har været inde på, og træneren selvfølgelig, vi har arbejdet rigtig hårdt. Der er høje forventninger til både træneren, men også spillerne. Vi har selvfølgelig også forventninger til vores tilskuere. Vi regner jo med, at der møder ca. 15.000 op, som bakker os op for at gå efter målet. Ja, tak. Så er det Torben fra Jyllandsposten her. Kenneth, nu snakker vi om, at målet det selvfølgelig er at vinde, men hvad vil I gøre for at nå målet? Jamen det er klart jo, at vi skal jo fungere som et hold jo, og ikke som hvad kan man sige, enkelte individer. Og kan vi få vores hold og teamarbejde til at fungere, jamen så er det klart, så når vi rigtig langt. Det er jeg ikke i tvivl om. Men det kræver også, at hele holdet de arbejder sammen og knokler, ikke? Ja, tak. Så har vi lige et sidste spørgsmål her fra Jyllandsposten, og det er til Shahid. Ja. Vi kunne godt tænke os lige, at du kunne prøve at sætte nogle ord på, hvad coach Özcan Mourinho betyder, både som træner, men samtidig også som spiller på banen for Hillerød. Jamen, han er jo en vigtig brik. Altså, man kan sige, at vi var aldrig nået så langt uden en træner som Özcan. Han har virkelig gjort det godt. Han har motiveret os, både fysisk og psykisk, så vi er klar til den her kamp. Og det, til det med, at han også skal være med på banen, jamen det sætter vi alle sammen stor pris på, for han kan coach, men han kan også godt finde ud af at spille og sparke til en bold. Ja, mange tak. Det var sådan set det var alt herfra. Er der ellers nogen af jer, der har flere spørgsmål? Fordi ellers så vil vi sige tak for nu, fordi nu skal jeg ind og præsentere holdene for mine spillere. Nej. Så siger jeg i hvert fald, har I noget at tilføje? Det er godt. Men så siger vi tak godt og god fornøjelse på fredag. Og vi er tilbage her fra det her utroligt spændende og hektiske pressemøde med Özcan og spillerne fra Hillerød. Og det vi jo især blev mærke i, det var jo, at Özcan han havde vægt på, at de har trænet rigtig hårdt op til topcuppen her. De skal gå ind til det her som et hold og yde en rigtig god holdindsats. Og så går det selvfølgelig efter at vinde og repræsentere Hillerød på den bedst mulige måde. Så det bliver jo rigtig spændende at se, om Hillerød kan gå hele vejen. Og det ser vi frem til at følge her på fredag. Men det var alt fra mig tilbage til studiet. Og det var så pressemødet. Tak til Niklas og tak til Özcan Mourinho. Vi har nu fået nogle billeder ind fra fodboldfabrikken, hvor mange af Hillerøds fans står klar og venter meget spændt på deres stjerner. Tak for ordet. Ja, hej, jeg står herude på fodboldfabrikken, og selvom der er 2 dage til, at kampen går i gang, så er der en vild stemning herude blandt fansene. Og jeg har fået lov til at interviewe her bagved, så jeg har lige et par spørgsmål, jeg vil stille. Hvad forventer I af kampen her om 2 dage? Det er en super kamp. Det bliver bare så fedt. Jeg er på det nu. Hvem forventer I vinder kampen? Det gør vi selvfølgelig. Hvem er vi? Det er APD United. Okay. Vores bedre hold, Deportivo Hillerød. Hvad med, jeg hører Shahid, han også kommer her til kampen. Ja, men Shahid han er blevet skadet, så vi må tage nogle andre. Okay, hvem forventer I så kan komme i spil i stedet for Shahid? Jeg forventer Özcan og Eik. De er jo super gode spillere. Det er mine favoritter. Ved du hvad, det lyder til, at det bliver en vild kamp det herude. Jeg har lige et enkelt spørgsmål mere til Morten her. Hvad forventer du, der skal ske her om 2 dage? Jamen, jeg forventer selvfølgelig, at vi går ind og hiver sejren. Vi har nogle rigtig gode spillere, synes jeg. Så det er selvfølgelig klart det, der er målet. Så vi er helt klar. Ved du hvad, vi glæder os rigtig meget til at se. Og jeg vil tilbage til studiet herfra. Man må sige, at glæden er stor. Fansene venter. Vi glæder os alle til Top Cup. Det var alt, hvad vi havde omkring Top Cup.
Om et øjeblik bliver holdene præsenteret for spillerne. Da pressen desværre er udelukket, har vi ingen billeder herfra, men vi glæder os rigtig meget til fredag. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I fulgte med i udsendelsen, og på gensyn.